Som fugl, der må fly sin rede, er mand, der må fly fra sit hjem. Det er i Ordsprogenes bog, vers 8, kapitel 27. Det skulle antageligt være kong Solomon, Israels vise konge, som har sagt det. Som fugl, der må fly sin rede, er mand, der må fly sit hjem. Og det betyder meget personligt for mig, de her ord. Jeg forestiller mig fuglen, den der lille skrøbelige fugl, som bygger sig en rede et sted, og hele tiden er ængstlig og kigger sig over skulderen, for om den holder, om der er et rovdyr, eller om der er noget fare på færde. Og den lille fugl der må fly sin rede, det betyder jo, at den mister alt sit grundlag, og bliver meget sårbar og udsat. Således er det med en mand, der må fly fra sit hjem. Det er ligesom at forlade alt, hvad der giver en mening og spejler ens identitet og tryghed. Ja, simpelthen ens væsen igennem mange år eller hele sit liv, at skulle forlade sit hjem for at blive flygtning. Ordet flygtning er i sig selv en tilstand, som er et indgreb, et trauma, en påtvunget rejse, man ikke ønsker. Man bliver fremmed, og at blive fremmed betyder, at man ikke kan genkende sig selv eller andre. Man kan ikke genkende alle de ting, der har givet mening for en. Man er skrøbelig og sårbar. En status er forsvundet. Man er en af de laveste på stigen, de nye sted. Man er på en farefuld færd, hvor man kan møde uroligheder eller tyranner eller undertrykkelse eller død. Så der er noget meget dybt over det her med, at ligesom fugl må fly sin rede af en mand, der må flygte fra sit hjem. Og jeg kender det på egen krop, og derfor betyder de her ord meget, meget for mig, at være rystet i sin grundvold helt fra barnsben af, og må forlade sit hjem på grund af krig og bomber, nedfald af skud, der rammer glasset og springer det i stykker og falder ind i stuen, at man bliver revet ud af sin varme seng om natten af sin mors eller mormors hænder, og man kan mærke angsten og nærmest dufte uroen og frygten i dem, og de river dig ud af sengen og tager dig med ind i det mørkeste rum ind på gangen bagved, hvor det er mest trygt i huset og mest beskyttet mod nedfald af regn, med nedfald af skudregn og af bomber og af det, der er trusler mod livet. Den følelse har jeg oplevet som helt lille dreng, og gentagne gange. Nogle nætter var vi flygtet over en mur bag huset og kommet ind i en lastbil, hvor vi i det mørke rum inde bag ved lastbilen skulle et sikkert sted hen. Så har vi boet lidt i bjergene, boet hos mormor, boet andre steder, farmor osv., indtil vi fik et nyt hjem, og det nye hjem blev også taget fra os en gang mere. Og siden da har jeg haft en færd, der er meget præget af det her med at fly sin rede, flygte fra sit hjem. Og næsten til i dag har jeg ikke haft et trygt sted i ret lang tid ad gangen, uden at der er sket noget, eller jeg måtte rejse fra det, eller flygte fra det, eller skifte sted. Jeg misunder mennesker, der har kunne bo samme sted i 20-30 år, og have sig et arbejde og have fred og ro omkring sig, og have et liv, der bare fungerer. Så det her med at være fugl i rede, der må flygte fra sit hjem, er noget, jeg genkender dybt. Og det er rigtig godt at sammenligne med en mand, der må flygte fra sit hjem, at være ligesom den fugl i reden. Og det skrev jeg så et digt om en gang, jeg var på Falster, hvor jeg boede i Stubbekøbing. Og det vil jeg så læse her til sidst. Lille fugl i reden der, er dit hjem trygt i dag? Måske blot når sommer er dit hjem en solskinsdag. Og om vinter er hyggen nær, varme og stort behag. Men er du tryg i din rede der, eller som mig på vandring mellem kasser og bær? Intet giver forankring, ingen vi kalder kær. Et hjem i evig forandring. I verden jeg ser en rede vandaliseret, hvad i Europa sker, så ofte traumatiseret af fortidens maner igen versaliseret. Mit håb, lille fugl, er, at du som mig en dag er fri for frygtens skær. For at knytte hjertet bag brystet, man være fri især
ved en konges trylleslag. Det skrev jeg 9. december 2018, mens jeg gik tur ned ved havnen i Stubbekøbing og så sådan en fuglehus, som gav mig den inspiration til at tænke på, hvor jeg selv boede i en lille kælderlejlighed, og hvordan udsigterne var ringe til, hvad der nu skulle ske. Og derfor, da jeg læste det her i Kong Solomons visdomsord, kunne jeg straks genkende det, og jeg ved, der er utrolig mange andre, der genkender det. Og så løfter jeg mig lidt fra mig selv og væk fra mig selv og spørger, hvorfor er det et vilkår, at nogen skal være flygtninge og få deres hjem og sted ødelagt? Og vi overgiver os jo bare til tanken og til vilkårene og siger, sådan er det, og der er nogen, der er stærkere end andre, og der er nogen, der bestemmer mere end andre, og der er nogen, der kan gøre det ved andre. Det ved vi. Men jeg spørger, hvorfor skal det være sådan? Hvorfor behøver det være sådan? Der må da være noget, som kan gøre, at vi kan få et meget mere harmonisk liv i det her liv, i den her verden. Det må da være, og vi må kunne gøre det. Det kan ikke være en umulighed, at vi simpelthen bare fortaber os og accepterer, at sådan er det, nationer slås, og så er der nogen, der kommer i klemme, og så er de flygtninge, og nogen dør undervejs på både, og andre bliver taget imod og finder et nyt sted osv. Det må kunne være bedre, men det er det ikke. Og det efterlader store traumer og store angst og uro i mange af os, der har oplevet det på egen krop, så vi bliver skrøbelige af det. Vi bliver selvfølgelig også stærkere på andre måder, fordi vi vender os til, ligesom sigøjnerbørn, tilværelsen af at være omflakkende, eller en beduin, der hele tiden pakker teltet og flytter, eller en langtidsvandrer, der ikke har et hjem, eller en fra de lave kaster i Indien, der ikke er accepteret og er uden for alting. Men det behøver ikke være sådan. Vi bør kunne ideelt set kunne løfte os alle sammen op over det. Vi har potentialet til det. Hver eneste menneske har potentialet til, at vi kan løfte os op over det. Og ved at sige, det barn kunne have været mit, og den søn kunne have været min søn, og det familie kunne have været min. Det har det måske også været tidligere, eller bliver det senere. Alle de her trygge nationer og folk, de har jo forfædre, der har oplevet utryghed og uro, og måske også flugt og tvang, og få ødelagt deres hjem af måske en ild, eller overflod, eller soldater, eller andet. Og det kan være, at de sker for dem igen senere. Så alt det her skifter, og tragedien går på tur. Og vi lærer aldrig, vel? Vi tror bare, at vi er magtfulde lige her og nu. Vi glemmer, at historie, nutid og fremtid er forbundet. At vi alle sammen er forbundet på en måde, vi ikke helt bemærker og er bevidste om. Lille fugl i reden der, er dit hjem trygt i dag? Måske blot når sommer er dit hjem en solskinsdag. Og om vinteren er hygget nær, varme og stort behag. Men er du tryg i din rede der, eller som mig på vandring mellem kasser og bær? Intet giver forankring, ingen vi kalder kær. Et hjem i evig forandring. Mit håb, lille fugl, er, at du som mig en dag er fri for frygtens skær, for at knytte hjertet bag brystet, men være fri især ved en konges trylleslag.